Christiansholm Plantage, shelterturen her 24., 25. og 26. oktober. Dejligt sted faktisk. Vi er jo i 2024, men hvem tæller? Så er det lille chef. De sidder og venter på kaffe. Tusind tak, Mike. Velkommen. Håber du bor. Glæder alle. Han har lidt problemer med julen. Det er svært at samle familien. Nej, han skulle sige, at ryge kedler det hele helvede til. Jeg har fået, og jeg prøver nu at drikke det første vand fra Tjens. Så tak for venskaben. Det er helt sikkert. Nu bliver vi forgivet. Så bliver din kolbe indviet, Kjell. Vi har lidt røg i køkkenet. Det er lige kajakken. Det er herinde, vi skal sove. Jeg ved ikke, hvor meget... Kjell, prøv lige at lyse hen på din soveplads. Det er Mik, der har sovet, der har fyret op. Altså, nu skal der fandme noget på på drengen her, ikke? Og Gunnar, prøv at lyse ned på din soveplads. Det er Gunnar, undskyld. Ja. Slettet af censuren. Så, men lige ved at resende. Ja. Og vi har sat bål op her, sådan lige midt i det hele, lige midt i sjældet, og... Nej, nej, nej. Den der blå. Ja, ikke den der. Den der står lige der ved kaffekanden. Den der. Ja. Det er rigtig efter en læner, står der der. Hvad siger du, der er i den? Jo. Okay. Okay.
Ja, det er godt. Ja, så er vi inde i shelteret, og der er tændt op her, så vi kan holde varmen i nat. Men det er jo først, når vi skal i seng, for nu skal I se herude. Der har vi gang i bålet. Ja, gang og gang, det er måske så meget sagt, men... Mit kisser i bukserne i nat. Han leger med ild. Han leger simpelthen med ild. Men det lykkes. Se et smil, han har, fordi det lykkes. Fireman! I make fire! Yes! Og Gunnar, han yder bare vold. Det gør jeg. Jeg er kommet til skade. Vi amputerer det hoften. Ja. Når jeg bliver klar. Ja, okay. Ja, når jeg bliver gammel. Ja, kig ned. Ja, ja. Men det gjorde den sandelig.